og Nørgaard. Den var næsten ned at røre nettet, og man hører altså også et fortvivlsens suk ryge igennem de mange tusind, eller ikke mange tusind, men mange hundrede fans i næste halv. Godt lavet af Martin Thuesen, men også godt kæmpet af Marius Kastevicius her. Og det er netop Marius, der får første fejl. Samlejer sig sin første fejl op på det her spil. Altså lige prøv at se situationen her. Løs bold, kamp om bold. Ja, altså, det man må tro, der bliver dømt for her, det er, at han altså holder Burgess væk, som de mener har boldkontrol. Og han får en udskiftning, og ikke mindst en fortjent klapsalve med ud. En er kommet igen, Nicolas Christensen. Ja, han leverede en fantomperiode, Kastevicius. 8 minutter spillet, han har scoret 12 point og taget en enkelt rebound. God forsvarsaktion af Niels Kok Andreasen og DJ Smedley her i samarbejde. 15 sekunder tilbage af første periode. En periode, der er særdeles har været særdeles underholdende. 16-20 er stillingen. Johansen 0 for 4 bag træeren. Nicolas har ramt den enkelt. Jakobsen fra midten. Oi! Og tæt på, vi får en buzzerbeater til at slutte første periode af. Ja, ja, 10 minutter spillet. Team Fron Estrid hænger på, men det er altså Bakken Bears, der har op og hand i øjeblikket on fire. Det har ham her været, litauiske Marius Kastevicius, der har scoret 12 point ud af hjemmeholdets 16. Og man må sige, Jens Lavlund, at det har ikke været nemme point, han har scoret. Han har været varm. Ja, han har været rigtig varm. På ingen måde nemme point. Han har altså haft to af ligaens bedste forsvarsspillere siden inde under trøjen, og han har alligevel lavet 12 point. Og det bliver spændende at se, om han ikke kan komme op med mere her i anden periode. Og jeg ser jo det altså. Det er ikke meget andet, han har puttet ind med end de 12 point, men det er så sandelig også rigeligt. For Marius, der skal vi ned til vores reporter, Marika Rasmussen. Ja, og det er noget af en kulisse, vi står i, Mathias. Jeg kan ikke lade være med at sige, hvad gør det som udehold at komme ind i sådan en hule her? Det gør først og fremmest en rigtig, rigtig glad at se, at der er så mange mennesker, der kommer til basketball i Næstved. Super kulisse og stor kredit til Næstved for at få så mange mennesker i hallen. Marius K., han er brandvarm. Skuddene falder udefra. Hvordan får I stoppet ham og Næstved? Det er det, han kan. Han er super skytte. Vi bliver nødt til at følge lige i røven efter ham, skulle jeg til at sige, når han kommer af screeningerne. Og sørge for, at han ikke får de her helt frie træer. Det virker også, som om I ikke helt har fået fat i jeres angreb. Hvad skal der til? Jamen, vi skal være gode til at bevæge bolden. Jeg synes, at der kommer noget godt, når vi deler bolden op i angrebet. Og ser, Martin Thuesen kommer ind og er rigtig aggressiv. Og jeg synes egentlig, det ser okay ud. Tak skal du have. Tilbage i Næstved-hallerne, hvor der altså er mødt talstærkt op med publikum. De sidder klar til at blive underholdt, og her der er vi klar til at sætte anden periode i gang. Første periode endte altså med stillingen 16-20. Chris Christoffersen og Lee Roberts, Jens Lavlund, de har udlignet lidt hinanden. Jeg er faktisk lidt skuffet over, hvad Næstved har fået ud af Peter Johansen og Lee Roberts i starten af kampen. Ja, de har haft meget svært, ved at kunne isolere dem i nogle positioner, hvor de har reelle scoringsmuligheder. De har fået dem på low post, men der har ikke rigtig været noget spil, når de er blevet dobbeltteamet. Men de har vel heller ikke gjort så meget for det, for at give dem bolden derinde her. Nej, men jeg synes, vi har set lige også få bolden et par gange. Der er godt spillet ind til Jens Jensen og Charlie Burgess. Men vi har altså set dobbeltteam på dobbeltteam. Noget, jeg måske ikke ærger mig lidt over, det er, at Næstved ikke har forsøgt at flytte Peter Johansen som den anden store spiller ind på high post, hvor han får et nemmere skud end det lange trepointsskud. Jeg ved godt, det tæller flere point, men altså, han er 0 for 4, og det gør det nemmere for Bakken Bears. Team Fron Estrid er skiftet til zoneforsvar her fra starten af anden periode. Noget, som flere hold, blandt andet Hørsholm, havde succes med. Her hvor Johansen ærger sig lidt. Hård kamp med Chris Christoffersen, så tror jeg, det er Marius Kastevicius, der bliver kaldt for en fejl. Ja, hans anden fejl. Kommer altså ind og hjælper på Chris Christoffersen. Og jeg ser Johansen. Og følger lidt ærgerligt. Peder Linnet på banen for Bakken. Ja, Peder Linnet jo kom ind, fordi han er specialist mod det her zoneforsvar.
Han er en af de bedste skytter i ligaen og har været det i mange år. Ind til Kristoffersen og Peter Johansen bliver kaldt for en fejl. Og igen ser vi ham altså læne ind over. Der han ind over, og så rejser han sig op. Jamen, jeg synes igen, et korrekt fejlkald. Altså, selvfølgelig kan man give Peter Johansen ret i, at de skal have lov at spille, men det der, det er ikke nogen hård fejl, og det er ikke nogen stor fejl, men han rækker ind over. To straffekast til Kristoffersen. Anden gang sidder han der via glasset, Kristoffersen. Og noget vi har set i de senere kampe, altså han bruger pladen, om det er vildt eller ej, det ved jeg ikke, det er det nok. Lad os lige prøve at følge kulissen lidt her. Lee Roberts med et turnover. Forsøger at spille Niels Koch Andreasen, men de får i hvert fald ikke helt talt sammen. Peder Lennet stopper op, en hurtig træer. Ja, nu fik jeg sagt, Peder Lennet er en af de bedste skytter i ligaen, men altså en skytte, der har været nede i det, man kalder en slump på det seneste. Han har ikke ramt særlig godt de sidste 5 kampe. Men altså, han ved også godt, der er kun én medicin mod det her, det at blive ved med at skyde. Ja. Nicolas Christensen, 3 point! Ja, hvor siger Nicolas Christensen, ham og Majas Kastlevis, synes jeg er vist langt fra det, man kalder en slump. Og det er altså de to spillere i øjeblikket, der holder Næstved ind i kampen. Nicolas Christensen er altså også en af de spillere i ligaen, som forsøger flest træer. Og vi har jo set nogle kampe, hvor han virkelig, virkelig har haft tur i den. Så kan han så skyde med de allerbedste skytter. Og der ser vi altså, han lige får sådan en lille slagsang, Nicolas Christensen. Sange fra Hornblowers i kampprogrammet i dag. Jeg håber da på, at vi får hørt dem alle sammen. Her hvor vi i øvrigt lige ser en lille crawl på en nyhed, og altså kom ud i går. Læs mere om det på vores hjemmeside, dk4sport.dk. Først om 79ers har ansat en ny coach, eller undskyld, en ny sportschef, til at supervisere og hjælpe de trænere, de har. Og det er altså Jesper Krone, tidligere landsholdsspiller, og ikke mindst spiller for Bakken Bears, der overtager posten som sportschef. Læs mere om det på vores hjemmeside, dk4sport.dk. Chris Kristoffersen slipper måske afsted med et lille skub i ryggen. Ja, og så bagefter der afslutter han altså hurtigere, end han har behøvet. Han er en spiller, der har brug for at tage virkelig god tid, når han afslutter, fordi han er så stor, at han skal have tid til, at de andre kan lave fejl på ham, og at han kan koncentrere sig bedre i afslutningerne. Han er også godt dækket op af Lee Roberts. Kok Andreasen på toppen. Kasilovicius bruger sin fysik. Men overplacerer sig lidt. Ja, for den lige overplacerer. Er nok ikke helt klar over, hvor i fri han i virkeligheden er, da han kommer tæt på kurven. Godt angrebet af Jens Jensen her. Udnytter altså lige Robert, der lægger op ude på gulvet og fanger ham sådan lidt på mellemhånden. Time out. Næste, Charlie Burgess. Han er altså en af mændene, der skal styre det spillet her for Bang Bears, og har så sandelig gjort det. Han steppede op i første periode. Vi skal lige prøve at høre fra ham, for vi spurgte ham om inden kampen, hvad det hele miseren var omkring Hørsholm-kampen, og hvor klar de egentlig var til i aften. De vandt pokalen, tabte til Hørsholm, og nu er de altså en tæt kulisse her i Næstved. The game, basically, I just feel that they wanted it a lot more than we did, because they outworked us throughout the whole game, despite us trying to come back at the end, but it was already too late. We was down 22 points. And previous, before that, the week, we got a couple of guys banged up, so we really couldn't practice full on 5-on-5. We've been doing a lot of 3-on-3, and it showed when we played out there. So just take my hat off to the whole Horsham organization, because they really wanted that game more than we did.
So throughout this week, we've been trying to prepare. We got guys still banged up, and then hopefully we could just come out here and put a better effort than we did last week. Umiddelbart så ser det i hvert fald ud til at være noget mere tændt mandskab end sidste uge, Charlie Burgess her. Lad os prøve at se, hvad der venter Bakken ved os de kommende kampe. De har Værløse BBK, og så skal de hen mod Horsens i øvrigt en tv-kamp, inden de skal tage imod Sisu. Og så ser vi altså, Jens Lavler, de slutter af med Aalborg Vikings og BK Amager. To af ligaens bundpropper, eller ligaens to bundpropper. Hvad betyder det frem mod et slutspil? Altså, de bliver ikke rigtig testet, inden de skal ind i kvartfinalen. Nej, man kan sige, at de bliver måske ikke rigtig testet, men har du set på historien af bag Bakken Værsholdet i den her sæson, så har de brug for sådan nogle kampe inden et slutspil, fordi de har altså haft adskillige spillere, der skal lappe sammen, og som har brug for pause. Og jeg tror ikke nødvendigvis, det er dårligt, at de har to kampe, som de på papiret i hvert fald burde være kæmpe favoritter til at vinde. Vi har fået sat spillet i gang igen. Peter Johansen og Lee Roberts begge på banen, og Bakken Bæres kun med store Chris Christoffersen, som er altså stor mand på banen. DJ Smedley sendt på udskiftningsbænken. Klar til at tjekke ind for næste. Jeg ser altså igen både Lee Roberts og Peter Johansen, der render rundt bag trepointslinjen. Måske ja. Var der en mening med det her. Peter Johansen kom i hvert fald igen. Her kom der et spil, hvor Peter Johansen kom inside efter et screeningsspil og blev matchet op med Jens Jensen. Og så tvinger deres Jensen til at lave en fejl her. Og Bakken Bæres nu i zoneforsvar. Andreas Jakobsen og Peter Johansen er også nogle af de bedre kammerater uden for banen. Der har altså også været landsholdskammerater igennem nogen tid. Der har været snak om adskillige gange i deres karriere, i deres forløb, at de to de skulle finde en klub sammen og et hold sammen, hvor de kunne spille på. Men det er altså aldrig rigtig lykkedes landsholdsmæssigt. Her hvor Jens Jensen samler hans anden fejl op. Roberts kunne måske vælge at gå inside. Vi ser altså næsten tredje fejl på Jens Jensen. Ja, vi ser altså næsten ikke helt være i stand til at etablere en post. Vi har både Peter Hansen og Lee Roberts bag træeren. Og de har grebet bolden flere gange i træk i det her angreb, altså på mellemhånd. Burgess crossover og mister bolden. Ja, jeg tror, Burgess argumenterer for, at den rammer Marius Kasper Vistus' fod her. Jeg kan godt forstå, han argumenterer. Der har han en sag. Ja, men fra en lidt anden vinkel. Jeg tror også, det er derfor, Kasovicius han vælger at gå efter bolden. Næstved heldig. Efter en aktiv scoringsperiode i de første 10 minutter, så har vi haft lidt mere problemer her i de første 3 minutter. Står altså 3-3 i anden periode. Roberts trækker en fejl. Ja, det er en meget speciel dom, det her, fordi det ser så ud som om, fra hvor vi sidder i hvert fald, at den spiller, han har kontakt med, det er hans egen spiller her. Dommen kan selvfølgelig være, at Chris Christoffersen, han skubber Peter Johansen ind i Lee Roberts. Og det kan dommeren selvfølgelig have ret i. Og altså anden fejl på Chris Christoffersen. Og han bliver skiftet ud, og kommer Petkoff. Smedley, høj op. Og man ikke giver Lee Roberts bold nu med Peter Linden bagpå, det er mig ubegribeligt. Nu får han så på high post, som vi efterlyst for, og får et bedre skud, end det vi har set tidligere. Men altså stadigvæk ikke en Næstved i stand til at løse det her til perfektion mod Bakken Bæres zone. Petkoff, godt forsvar, og helt rigtigt kald. Petkoff dykker lige.